Vejlefjordbroen er lukket. Storebæltsbroen er lukket. Øresundsbroen er også lukket. Der er ikke rigtig nogen færge, der sejler. Min opmærksomhed er lige taget af endnu et udrykningskøretøj. Som kører forbi her. Taget af Lyngby station er blæst af. Taget af Frederiksberg Center er blæst af. Ja, det er en lidt spændende dag at vælge at køre til stranden i. Så Anders, så, ready. Så har vi spændt på. Kan jeg gå på taget? Kan jeg gå? Bilen hænger fast i taget i kajakken. Ja, det fik. Og så må vi hellere komme videre.